Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til denne her video. I dag der har jeg en 3-in-1 video. Jeg har en full face of MAC for det første. For det andet har jeg købt Wild Cherry kollektionen. Jeg har købt highlighteren. Der er tre farver blushes. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan linke til kollektionen hernede, eller til MACs hjemmeside, hvor man kan finde den. Jeg har købt den ene farve blush, den der lige sagde mig mest. Den ene farve læbestift, lip primeren og Fix Plus'en. Det eneste, jeg ikke har købt, det er selvfølgelig de andre farver, læbestift og blush. Der er tre læbestifter og tre blushes, som sagt. Og så har jeg ikke købt eyelashesne og den flydende eyeliner. Jeg bruger ikke sådan rigtig flydende eyeliner. Jeg har så mange til at ligge derinde, og jeg bruger heller ikke så meget fast eyeliner. Jeg bruger bare generelt ikke så meget eyeliner, så det synes jeg var åndssvagt at bruge. Kostede 180 eller sådan et eller andet på noget, som jeg ville bruge i denne her video, så ville jeg måske ikke bruge det igen. Og så de der eyelashes, det var heller ikke nogen eyelashes, der sagde mig noget. Så derfor valgte jeg at lade være med at købe det her. Og så har jeg fået den her mascara med, som er super hype lige i øjeblikket. Jeg har set den vildt mange steder på YouTube og sådan noget, som er deres MAC Stark, Super Stark Makeup Brush. De har vist tre forskellige af de her, så vidt jeg har fået læst mig frem til. Men jeg tænker, at det er sådan en, som sagt, 3-in-1. Så har jeg også to pensler. Jeg har MAC 133S og deres 275S, og det er deres syntetiske linje. De har nu relanceret deres makeup børster, sådan så at, så vidt jeg har forstået, at så det syntetiske hår. Og så har jeg lige lavet mig en lille, er den varm stadig? Jeg har lige lavet mig en lille kaffe latte, men med karamel, men den skal sgu da røres rundt i, det har jeg da glemt. Så fik jeg lige rørt den rundt. Den smagte meget af espresso shot. Jeg stiller den lige heromme. Så er der lidt lækkert at kigge på. Ej, bare lige for jeg ikke får den væltet. For jeg vil være rigtig ked af det, hvis koppen gik i stykker, og jeg gider ikke have kaffe ud over det hele. Og det vil bare være åndssvagt. Jeg stiller den lige deromme. Så jeg tænker, at vi bare hopper ind i den. Det er skide godt, man altid kan klippe i det. Jeg håber, lyset er okay, fordi jeg filmer med naturligt lys. Og jeg skal jo lige finde ud af her i lejligheden. Nu er det første gang, at det er forår. Vi er her jo. Vi flyttede jo ind i oktober, så det har været efterår og vinter. Der har jeg kunnet filme et sted. Eller der har jeg kunnet filme hvor som helst, fordi lampen har været der. Men jeg har ikke rigtig lige sådan, nu bruger jeg noget naturligt lys i dag, og det håber jeg er fint nok. Fordi normalt plejer jeg at filme, når det er mørkt, og vi har heller ikke fået gardiner og sådan noget. Så jeg har bare lige legnet et bord op. Jeg kan lige prøve at indsætte den, måske den Insta-story, jeg har lavet, hvor jeg har lige lagt det billede op og været sådan, hey, nyt setup, wee-hee-agtigt. Det kan jeg lige prøve, og ellers så hop ind og følg mig ind på Instagram. Jeg hedder bare Line Birk Jensen, så ja. Men nu hopper vi ind i den, og jeg tænker, at vi starter med noget primer. Det behøver jeg altså ikke et spejl til. Jeg har også fugtet beautyblenderen, og det hele er gjort klar i dag, så jeg håber ikke, jeg skal ud og løbe. Og det, jeg vil bruge som primer, er MAC Strobe Cream. Det fik jeg sagt for hurtigt, at jeg ikke skulle ud og løbe, men hold kæft, hvor er det godt, man kan klippe i det, hva'? Det her kan godt være, at den bliver lidt længere, fordi at, det er mange produkter, vi skal igennem, og jeg skal nok prøve at klippe lidt ud af det, når jeg sidder og bare blender og ikke siger noget. Sådan det bliver alt for langt. Men jeg tænker, at jeg vil tage MAC Strobe Cream i farven Pinklet. Og så den, der hedder Skin Base Visage.
som er to primer. Og den behøver jeg altså ikke... Den behøver jeg altså ikke, hvad sådan noget. Ja. Jeg behøver ikke... spejl til, det var det, jeg prøver at sige. Sådan lidt smule. Blander lige sammen. Det kan godt være, at jeg lige har fået taget lidt for meget til at starte med. Det gjorde jeg, men ja. Måske jeg skulle begynde, fordi jeg rensede min uge i morges, da jeg vågnede, ikke? Der var klokken 7, så gik jeg bare lige ud og rensede min hud. Det har jeg altså ikke sat klip af ind i bloggen, fordi det er klokken 7, der tænker man ikke så meget. Det var meningen, jeg bare ville have sovet til det ligesom var overstået. Man kan ikke finde ud af, om det her det er sådan en fugtighedscreme, eller om det er en primer. Det må jeg altså lige undersøge bagefter, fordi jeg synes, den føles sådan meget... Så har jeg tænkt mig at tage en concealer, fordi jeg tænker, at jeg vil have puder foundation på. Den her puder foundation kan jeg godt finde på at bruge som almindelig puder også. Hvis jeg skal have en lang dag eller sådan noget. Men den fungerer super godt som puder foundation. Og jeg tænker bare, at jeg lige fortæller jer, hvad det er, den hedder, den her concealer. Det er Pro Lovenberg concealeren, og jeg har den i NC15. Ja, den ruller lidt rundt. Jeg tænker bare lige at dutte den ud sådan. Altså den her Pro Longwear concealer, den kan man altså godt bruge som sådan foundation-agtig, sådan lidt dækkende. Også fordi, at den dækker sådan... Nu har jeg ret meget rødme sådan omkring næsen. Og på næsen og sådan under øjnene. Vi tager bare lige noget mere produkt. Jeg bruger bare lidt ekstra af den, end hvis det var, fordi jeg bare skulle bruge den som concealer. Ja. Fordi den er faktisk ret flot dækkende. Og som sagt har jeg ret meget rødme, sådan, også på kinderne sådan her, hvor man... Prøv lige at vende mig sådan her. Så. Og rundt om næsen og alt, som jeg prøvede at sige før. Så jeg har meget rødme i huden. Sådan bestemte steder, og det dækker den altså helt fint. Det kan være, at jeg lige kan sætte et close-up af, inden at jeg tager puder på. Det kan jeg bare lige tage på min telefon, hvis der er, tænker jeg. Eller jo, på min telefon, fordi ellers skal jeg stoppe den her video. Nu skal jeg lige huske, at jeg også lige skal klippe over altid. Jeg bruger ret lang tid på redigering efterhånden og på thumbnails og sådan noget, og på at lave det. Nå, så vil jeg tage min MAC Studio Fix. Hvad er det egentlig, den hedder rigtigt? Den hedder Studio NC15. Det er sådan en puder foundation. Jeg kan ikke lige se, om der står et navn. Og I kan se, at jeg har været vildt glad for den, fordi jeg har faktisk ramt panen på den. Så jeg håber, jeg kan få nok op. Så må jeg bare gå ind nogle flere gange. Og hvorfor bruger jeg ikke spejl? Ikke det store spejl, så jeg ikke behøver at sidde sådan der. Den var jo rimelig brugt, som jeg kan sige, at jeg skal købe mig en ny. Men den skal jo bruges op, altså. Der skal ikke noget til spil her. Slet ikke, når den koster 280 kroner eller sådan noget. Den er lidt pricey, altså. MAC er jo et high-end mærke, kan man sige, så det er vel forventeligt. Men ja,
så tænker jeg, at vi skal gå ind med noget bronzer. Og der har jeg også, ja, alt er jo fra MAC, som sagt, fordi det er det full face of MAC, men det er fra bronze-kollektionen, hedder den noget, Radiant Matte Bronzing Powder, og det er Beijing Beauty. Som sagt vil der altid, eller ikke som sagt, men der vil altid være en liste nede i beskrivelsesboksen over, hvilke produkter jeg bruger, så I kan bare hoppe derned og kigge, fordi nogle gange så kan jeg ikke læse det, og nogle gange så er det sådan, at ja, jeg vil altid være sådan en beskrivelse nede i beskrivelsesboksen. Og den påfører jeg bare med en Niri-børste. Puderbørsten hedder bare Powder Brush of Full Techniques, men det her det er Niri 101 Push Powder. Det er også en puderbørste faktisk, hvis man skal være sådan helt teknisk. Men det gode ved make-up børster er jo, at man kan bruge dem til lige præcis det, man har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på noget som helst. Det er bare at give den gas, og hvad du er mest tryg og bekvem med, eller hvad man nu siger. Så yes! Så kommer vi til de nye produkter, og I skal simpelthen se indpakningen. Det er den flotteste indpakning. Og så, hvis vi åbner den her, den hedder Glow Play Blush. Og jeg var lidt skræmt over farven, da jeg så den. Men jeg prøvede den lige på hånden med den børste, jeg har tænkt mig at bruge. Og det er sådan en, man godt kan bygge op. Det er ikke sådan en, man skal være bange for. Og prøv at se indpakningen også her. Den hedder HD Cherry 3, altså 3, ligesom sådan et træ. Og I kan godt se, når man lige ser farven, så er den lidt uhyggelig, ikke? men jeg gik bare ind sådan meget stille og roligt. Og bare fik. Jeg gjorde faktisk det, at jeg tog den her, og så kørte jeg den sådan rundt. Og så kommer jeg lidt mere på. Det er sådan en, man skal bygge op i hvert fald. Det er meget fin. Altså. Man er vant til dem der, hvor man bare lige prikker ned, og så har du en hel masse produkt i ansigtet, så er det lidt... Lidt irriterende at skulle gå ind mange gange, men det er også fair, og det er rigtig fedt også, fordi at hvis man så, hvad hedder sådan noget, hvis man er nybegynder, så kunne man jo godt købe den her brush, eller altså ligesom sådan, og fordi, så kan man styre den, men ja. Og så er jeg begyndt at gøre noget nyt, men det vender jeg lige tilbage til, når jeg har lagt highlighter, fordi at så tager vi lige highlighteren ud her, som også er sådan en rigtig, og det er en skin finish, Extra Dimension Skin Finish, det hedder deres highlighter, og det er Petalic Metallic, tror jeg, men igen, som sagt, vil det stå ned i, og prøv at se det der mønster, der er i, den er simpelthen så flot, altså. Kan man bare... Ej, det gider jeg ikke. Og den er også sådan. Der skal man også lige gå ind nogle gange. Så jeg kører den bare rundt. Og så tager jeg den nye børste, som er deres 133S. Og så ligger jeg den her. Og så gør jeg det lige igen. Det er jeg lige nødt til at lægge spejlet ned. Og så en lille smule der, hvor jeg plejer at lægge highlighter. Jeg plejer faktisk også, men det gjorde jeg så ikke lige. Nogle gange kommer man lige ud af det. Men så tager jeg bare det, der er tilbage på den, på en blush brush, og bare lige sådan dut, sådan, så man ligesom kan se det. Og så er jeg begyndt. Det var den sidste, det step, jeg gerne ville vise, at tage denne her.
Og blushbrushen er faktisk fra Novo Nordic, men jeg ved ikke, hvad den hedder, fordi der står ikke navn på. Jeg tror faktisk, det er deres brushbrush. Men jeg tager en brush mere fra Real Techniques. Og så får jeg lige blendet ud både highlighter og blush og bronzer. Det gjorde jeg faktisk en dag, fordi at det var sådan lidt tilfældigt, fordi at den havde, jeg havde fået for meget blush på og lidt for meget bronzer og sådan noget. Og så gjorde jeg det bare lige sådan, fordi jeg skulle have en ren børste og tænkte ikke rigtig over det. Jeg bare lige stod sådan der, fordi jeg synes lige meget, hvor meget jeg prøvede at rette det op med den, der havde produkt på sig. Så blev det bare ved, fordi der også selvfølgelig var produkt på. Men så tager jeg bare lige sådan en, og den her bruger jeg ikke til andet end det, så der skulle helst ikke være alt for meget på. Og så ser det faktisk meget bedre ud, synes jeg i hvert fald. Så tænker jeg faktisk lige, at vi laver brynene, og der tager jeg den her, der hedder Great Brows i farven Spiked. Og det er den allermørkeste, de har. Og så tager jeg den der farve, der er helt hernede ved min finger. Og det er den allermørkeste, de har. Yndlingsfarven. Og så bruger jeg bare lige det her spejl, fordi at... Det gør jeg bare lige. Det er lidt nemmere. Det er lidt nemmere, når man skal sidde med... End med det store spejl, bare lige fordi den skal man jo gå rigtig mange gange ind med, fordi at jeg tager lidt stille og roligt med de her brows, så man ikke får sådan nogle grimme skovsnegle. Så tænker jeg, at vi skal videre til noget øjenskygge, og i dag der bruger jeg fra også en Limited Edition Collection. Det er den her også, den er også fra Limited Edition Collection. Det er fra Hint of Hollywood, og det er deres fra det... medium. Og jeg har lige det her plastik i, fordi så kan jeg se, hvad farverne hedder, men de vil jo som sagt også være linket eller lavet ned i beskrivelsesboksen. Og så tager jeg en Real Techniques 305 børste, som er sådan en også, jeg ved ikke, om man kan få sådan en 305, men det her, det er i hvert fald sådan en limited edition, de havde på et tidspunkt. Og så tager jeg den, der hedder We Are Rolling, som er sådan en brun farve, der er rigtig god i creasen. Og så tager jeg bare en lille smule på, og lige banker af, og jeg bruger altså bare lige spejlet her igen. Den er virkelig, virkelig god, den her farve. Jeg skal lige herud, fordi ellers var jeg sol i hovedet. Og så bare blende, bygge op, blende, bygge op. Og så kan man jo få den så intens man vil, eller hvordan man ledes man nu. Og så tager jeg faktisk en Niri-børste, som er deres Diamond Blend 110. Det ved jeg heller ikke, om man kan få i deres eget kollektion. Jeg har fået de der Niri'er med i goodie boxes. Og nå. Så tager jeg en flad Nobel Nordic børste, som altid er den, jeg bruger til øjenskygge. Og der havde jeg valgt, at jeg skulle bruge Normal is Boring, som er den der nede, hvor min finger er. Er det ikke rigtigt? Jo, den der. Jeg blev lige i tvivl, om jeg kom til at pege på en forkert. Og der tager jeg bare noget på børsten. Og... Sådan der. Den er virkelig flot. Så tager jeg Niri igen. Og altså, hvis man ser min andre festfredag, så kender man godt de her pensler og lidt sådan rutinen. Den eneste, der faktisk lige har skiftet ud lige i øjeblikket, det er den her blush brush, der plejer jeg også at bruge ind for Niri. Men jeg skiftede den lige ud med den der, fordi den havde jeg lige... Ja, det gjorde jeg bare. Og der tænker jeg faktisk lige, at jeg vil tage en anden egentlig og bare hernede under. Sådan der. Bare lige for at få det forlår væk. Og så tænker jeg, normalt plejer jeg også at bruge en anden en til det, men jeg vil lige prøve denne her 275
sammen med Lights Camera MagTension, som er sådan en highlight farve. Altså jeg bruger den også nogle gange sådan som øjenskygge for sig selv, men lige nu vil jeg bruge den som sådan en highlight farve her under brynene med den her børste. Det fungerer faktisk meget godt til, synes jeg. Rykker lige ud af lyset, det er altså lidt svært at se, når man får solen lige i øjet. Ej, det ser da meget flot ud. Nå, yes. Jeg hopper lige videre til, altså jeg synes lige, I skal se den her lip primer, hvordan den ser ud. Den er vildt flot, den er i pakningen også. Men jeg har en lip primer i gang i forvejen, så derfor så vælger jeg bare lige at bruge den, fordi der er ikke nogen grund til at starte den anden. Det er bare dem. Det er bare den samme, bare en anden indpakning. Så tænker jeg, at jeg vil gå videre til, hvad hedder det nu, mascara. Og nej, det vil jeg ikke. Jeg vil starte med Fix Plus, fordi at jeg er begyndt at gøre noget nyt. Og den er også i den her rigtig flotte farve. Det er den originale Fix Plus. Sådan der. Og så vil jeg gå ind med noget, som ikke er MAC. Men det er fordi, jeg vil prøve mascaren med lip primer og uden... Nej, ikke lip primer. Uden lash primer. Med lash primer og uden lash primer. Hold nu op, det går galt. Så vi starter lige med at se, hvordan den performer uden. Så jeg lægger lige den her lash primer her, og så mangler jeg lige, hvis så det lige har styr på det her. Og jeg tænker, at børsten, det er den med den lyserøde, børste, den her. Der er tre forskellige, så vidt jeg har forstået. Men ja, vi starter bare herover. Okay, den blev bedre med lash primer, men det var nok ikke en, jeg ville selv ville købe igen. Ja, så god synes jeg ikke, den er. Nå, lad os hoppe videre til læbe. Og den er jo selvfølgelig i samme indpakning som alt det andet. Og det er sådan en rigtig flot, hvad hed farven? Cherry Cherry. Sådan en rigtig flot farve her. Og jeg tænker, at jeg bare lige lægger den, og så vender jeg tilbage. Fik jeg lagt den? Og det var faktisk alle produkterne. Jeg tænker lige, at jeg indsætter et billede, som jeg plejer. Jeg vil afslutte den her video. Hvis I kunne lide mig, meget gerne huske at give mig en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med livet bag kameraet, så vil mine sociale medier som altid være skrevet på beskrivelsesboksen. Og ellers må I have dejligt til at ses igen. Hej.